Velkommen til Sportsmagasinet. Det skal handle om fysisk træning. Jeg har et velkendt ansigt i studiet, som har stået for meget fysisk træning i det sydfynske område, både i idrætsklubber, sportsklubber, og han er også centerejer og har selv været professionel bokser. Det er Dennis Rasmussen. Velkommen til, Dennis. Tak skal du have. Altså, du arbejder meget med fysisk træning. Har det altid været sådan med dig, at du selv har godt kunne lide at træne, da du var mindre? Altså, jeg har altid godt kunne lide at gå til sport og sådan noget, men det var først, da jeg begyndte at bokse, at det sådan den fysiske træning og styrketræning ligesom tog ind over. Men det var ikke boksning, at du stiftede bekendtskab med først, det var vel nogle andre idrætsgrene? Ja, altså, jeg har jo lavet alt jo. Jeg har dyrket judo, jeg har spillet fodbold, håndbold i rigtig mange år og på forskellige niveauer, og, hvad hedder det, og så faldt jeg så over boksningen. Du var jo en god håndboldspiller. Hvorfor valgte du boksning som 21-årig? Jamen, det var faktisk sådan lidt sent, du ved, men jeg havde haft en lille pause fra håndbold, og der, fordi jeg var smed dengang, og der var jeg i Hillerød og arbejde, så jeg var faktisk ikke hjemme, og der tog jeg 25 kilo på et halvt år, og så havde jeg hørt, at boksningen skulle være rigtig godt træning til at tabe sig og komme i form på, og så tænkte jeg, så gør jeg det, så jeg kan blive en god håndboldspiller igen. Men er det ikke to forskellige verdener, boksning og håndbold, eller er der nogle fælles træk? Jo, det er det måske lidt, men altså, der er jo stadigvæk den her kontakt her, når man dækker op i, og fodstilling og sådan noget, er faktisk meget lige håndbolden også, når man snakker boksning. Og det samme også, når man slår et slag, det er jo lidt det samme som at kaste en håndbold. I hvert fald den rotation, man har i selve overkroppen, så det faldt mig meget naturligt at bokse. Men det er jo en sen alder at starte som 21-årig, og så alligevel fået så flot resultater, som du fik fra, du nåede blandt andet at blive jysk mester og dansk mester. Ja. Hvordan kunne det lade sig gøre? Jamen, jeg hårdt arbejde jo. Altså, når jeg sætter mig noget for, så får den fuld hammer, og den vej indtil da jeg hopper det, jeg gerne vil. Men det blev vel opnået gennem hård træning så? Ja, det er godt. Ingen tvivl om det. Det var vel nogle store oplevelser med boksning og blive dansk mester, og jeg ved også, at du har været på en tur til USA, ja, som kom til at betyde meget for dig. Ja, det var en kæmpe oplevelse. Jeg tager til USA i januar 06, da min kusine, hun skal giftes, og der møder jeg nogle ret store personligheder over, som har en del med boksning at gøre. Og de siger til mig, at jeg skal tage hjem, og så skal jeg blive dansk mester, og så ved jeg, det skal jeg komme tilbage igen, og så skal vi finde ud af et eller andet vildt. Og så sker der faktisk det, at jeg jo først bliver jysk mester i Aarhus, godt nok uden kamp, fordi han ikke ville møde mig, ham fra Åben Rå, jeg skulle have mødt. Ja. Og det ærger mig lidt, for så kunne jeg blive 14 dage længere i USA. Men jeg tog hjem og fik den der jyske mester uden kamp, og så i midten af marts måned, der bliver så dansk mester ved at vinde finalen der i 2006. Og 14 dage senere, 1. april, der sætter jeg på et fly til USA til Miami, og er parat til at tage Miami. Og du fik nogle gode oplevelser derovre? Jeg fik nogle super fede oplevelser derovre. Altså, jeg starter med at gå ind i et træningscenter, hvor jeg ikke kender nogen, og fortalte ikke nogen om mig. Melder mig bare på sådan et fitnesshold, de havde, og vi var dårligt færdige med holdet, før der faktisk står to trænere ved mig og gerne vil træne med mig. Og de kendte heldigvis en masse i området, så de begyndte at træne med mig, og så slæbte de mig med ud til et andet træningscenter, hvor jeg så kom ud og sparrede med en anden en, og det viste sig så at være en, der hedder Glenn Johnsons træningscenter, der hvor han trænede. Glenn Johnson var jo den herre, der kom ind i Super 6 i stedet for Mikkel Kessler, da han gik i stykker med øjnene. Så det var en ret fin mand at møde, og ham snakkede jeg og lærte jeg rigtig meget af. Og det var rigtig fedt træningscenter, og der kom også rigtig mange andre mennesker, blandt andet, så trænede jeg også at have fire omgange, rigtig hårde omgange mod David Hay, som var cruiservægt på det tidspunkt, men stadigvæk vejede 105 kilo der i off-season, var over at træne op til sit forsvar og sit europamesterskab. Mm-hmm. Og senere gik han så jo i supersværvægt også, eller i sværvægt, hvor han jo blandt andet har mødt Klitschko. Så du var de store stjerner, du var i selskabet? Det må man sige. Men den fyr, der så inspirerede mig allermest, det var en, der hedder Tommy Spikowski, som var free safety for Baltimore Ravens, og som så også havde en boksekarriere ved siden af. Og han skulle faktisk have trænet op sammen med ham, der sparrede med ham op til hans første kamp, og han skulle bokse sin første kamp i Madison Square Garden. Mm. Og så bliver det jo ikke ret meget større for bokseren. Nej.
Og det var en kæmpe oplevelse at mødes med ham, og han var simpelthen sådan en god og sympatisk fyr. Og han tog mig med ud at træne i alle mulige træningscenter, og så havde han så fået tilknyttet en træner, som det var vist mere historie og show, end det var ham, der trænede ham rigtigt. Men det var jo så Muhammad Alis gamle træner, Angelo Dundee, så han fik også lov til at møde på gangen, så det var super fedt. Og der var også noget med, at du røg med i en tv-dokumentarserie. Ja, altså, der kom en dag, hvor Tommy og jeg skulle spare sammen, og der fik jeg at vide, at der kom noget tv, og der kom noget avis, så jeg blev interviewet til New York Times, og så var ESPN der for at lave en dokumentar omkring Tommy op til hans første kamp. Og det var ret fedt, og vi havde et brag af en træningskamp, det var mega fedt. Og så bagefter, der kommer Angelo Dundee hen til mig, som jo er en legende, altså af den anden verden inden for vores branche. Og der kommer han hen og klapper mig på skulderen, og så siger han så, at de kom for at filme Tommy, men de så kun dig. Ja, okay. Og der voksede jeg sgu lige en halv meter, det må jeg nok sige. Der blev jeg sgu stolt, så det var ret fedt. Det havde jeg ikke noget at sige til. Nej. Du fik også tilbud om, at du var professionel bokser et år. Ja, det var faktisk, det er jo sådan lidt sjovt i USA, fordi der er alle folk, de gør jo kun noget, hvis de får penge for det. Og de blev ved at spørge mig, hvad jeg skulle have for at træne med Tommy. Men jeg blev ved at sige, at de kunne bare hjælpe mig på et andet tidspunkt, og det var også en kæmpe oplevelse for mig, og så jeg var egentlig ikke interesseret i, at jeg skulle have penge for det. Og så kommer Tommys far faktisk en dag, og så siger han til mig, at bare vent til i aften. Og så om aftenen der, så ringer min telefon, og så er det så en manager fra New York, en der hedder Randy Gordon, der havde lige været til pressekonference i New York. Mm. Og der har han så snakket med ham, og så ringer han til mig og siger, Dennis, jeg hedder Randy Gordon, jeg er manager i New York, jeg vil gerne have, at du kommer til New York, og så skal du bokse for mig, siger han så. Og så sådan dansk og ydmyg der, og så siger jeg, jamen du kender mig ikke, og du har ikke set mig bokse, og hvad mener du, og alt muligt. Han sagde, jeg er lige glad, siger han så, jeg har hørt, at du har bokset mod Tommy, og hvis du er god nok til at bokse med ham, så er du god nok til at bokse for mig. Mm. Så det var så egentlig lidt det, der var historien med, at så skulle jeg til New York. Men der havde jeg så næsten været der i 3 måneder, og så blev vi enige om, at jeg lige skulle tage hjem og få styr på mine papirer, og så ville jeg komme tilbage. Men blev der noget ud af det? Nej, desværre ikke. Og det kan jo kun opfordre alle unge mennesker til, at de skal jo opføre sig ordentligt og være på den gode side af loven, fordi at, jeg havde jo været en bandit i mine unge dage. Mm. Og det straffede mig så der, at jeg kunne simpelthen ikke komme tilbage og få arbejdstilladelse i USA på grund af min fortid. Ja. Hvad har boksen givet dig? Jamen, den har jo trukket mig ud af min lidt kedelige fortid, kan man sige. Og den har givet mig en masse disciplin, og så har den jo givet mig super mange gode venner og gode minder, for den sags skyld. Men hvorfor stopper du så forholdsvis hurtigt som bokser? Jamen, jeg ved ikke, altså, jeg boksede jo alt det, jeg kunne som amatør. Der kunne man kun bokse til, man var 34, dengang jeg boksede der, og der stopper jeg så. Og så får jeg så muligheden for at få en kamp i, hvad hedder det, i 09, der får jeg mulighed for at få en kamp i Berlin, og den takker jeg så ja til. En forfærdelig oplevelse, faktisk. Tager der ned og vinder også på knockout og sådan noget, men det var nede i det gamle østtyske del af Berlin, og det var jo sådan... Det var lidt sådan en hårdkogt oplevelse, fordi at vi skulle bokse forkamp til en titelkamp, og jeg skulle møde en mørk fyr, og der kunne man godt se, at der var stadigvæk bare lidt racisme og nazisme dernede, fordi det var sådan, at da jeg så lægger ham på langs i anden omgang, der folk de tiljubler mig, selvom det var ham, der var på hjemmebane. Det var lidt ulækkert, faktisk. Ja. Men du har jo også nogle tanker ved, at du stopper som bokser, og du også gerne vil over i trænergærningen. Du går med dig ind på Aalborg Trænerseminar, tror jeg det hedder. Ja, altså Aalborg Trænerakademi. Ja, der var jeg oppe i 07 og 08, efter jeg kom hjem fra USA. Og det er så først efter, at jeg er færdig deroppe, at jeg får min professionelle debut. Men det er rigtigt, det er efter jeg kom hjem fra USA, og jeg fandt ud af, at det ikke kunne lykkes. Og at komme til USA, så tænker jeg, at så vil jeg lave sådan en træningscenter, som det, vi har trænet i sammen med Thomas Bykowski i Miami. Hvor det var decideret lavet til, at man kunne blive en bedre sportsmand til den sportsgren, som man nu havde. Og de folk, der var tilknyttet center, var super kompetente, og de var vildt dygtige, og altså, de havde alle mulige gode idéer til, hvordan man kunne blive stærkere og hurtigere og slå hårdere og alle de her ting her. Og det var virkelig inspirerende, så tænkte jeg, hvorfor har vi ikke sådan noget i Danmark, og så vil jeg gerne lave det. Men på daværende tidspunkt, der var jeg uddannet i en tøjbutik, og jeg var uddannet som smed, og det kunne jeg ikke rigtig bruge i et træningscenter, så der var jeg jo nødt til at tage mig en uddannelse, og der tog jeg så en diplomtræner 3-uddannelse som fysisk træner på Aalborg Trænerakademi.
Og det viderefører du så i et center, du åbner i 2011 i Svendborg. Og hvad foregik der så? Jeg starter jo først med, at jeg er i det, der hedder Dansk Fitness nede i Vestergade. Og der er jeg så i 2 år, og efterfølgende så starter jeg så mit eget træningscenter sammen med min kæreste, Nivi. Og der åbner vi så Performance Gym nede på havnen. Og der blev lagt vægt på fysisk træning, vel? Ja, det var rigtigt. Det var, altså, hvis man kigger på både på logoet, og det hed jo Performance Gym, at man skulle være bedre til at præstere, og logoet var bygget op som sådan en skammelkasse med guld i midten og så videre, og det var lavet i guldskrift på sort baggrund og sådan noget, så alt det var bare, det var designet til, at man skulle kunne blive bedre, når man var dernede. Og jeg synes, det var et ret fedt træningsmiljø, vi fik skabt dernede og sådan noget, men jeg var ikke helt sikker på, at Danmark de var klar til det på daværende tidspunkt, for det var meget anderledes end de andre steder. Ja, var det ikke sådan mere hård fysisk træning, som man ikke kendte til andre steder? Jo, altså det var sjovt at se. Altså, vi havde jo meget med ræb og kettlebells, og vi sprang op på kasser, og vi havde tunge vægte, og vi lavede rigtig mange af de ting, som man jo kender i vore dage for enten crossfit eller vægtløftning og de andre steder, som man så ser. Så de også prøver at lave de andre træningscenter nu. Det var vel individuel og funktionel træning? Ja, det kan man kalde det. Det er i hvert fald det, de fleste forbinder det med. Men ved siden af centerejer, så, som vi også kommer tilbage til inden for de seneste par år, det du arbejder med, så har du også arbejdet som fysisk træning i forskellige klubber. Ja. Der startede du, så vidt jeg ved, i fodboldklubben SFB. Ja, det er rigtigt. Jeg startede lige. Hvordan var det? Jamen, det var sgu fedt at komme til at arbejde med det, som man jo egentlig har gået i et helt år og uddannet sig til op Aalborg Træner Akademi. Og det var sjovt at komme til at arbejde med lige nøjagtig fodbold, fordi at en af de lærere, som vi har haft indover, faktisk var også fysisk træner i OB på det daværende tidspunkt, Ashley Thule. Og det var super fedt at arbejde med. Og det var fedt at se den udvikling, de gik igennem, fordi da jeg startede, havde de rigtig mange skader. Og jeg kunne huske, ud at se dem i en kamp mod en Odense-klub, og der kom de bagefter på alle, der tabte alle nærdueller og sådan noget, og et halvt år efter skulle de møde dem igen, og der var det lige omvendt, så det var mega fedt at se den udvikling, de var igennem. Og du har også været fysisk træner for Svendborg Rabbits, altså basketball i et par sæsoner? Ja, det har jeg. Det var lidt anderledes, fordi der fik vi ikke sådan rigtig lov til at arbejde med dem på den fysiske måde, som vi gerne med. Det var sådan mere, at vi kom ud i hallen, og så var det lige, hvad havde træneren behov for i dag? Der har han måske behov for nogle sprints, eller han har behov for noget styrketræning. Og det var svært at være forberedt, når vi ikke rigtig vidste, hvad det var. Så det var sådan mere, så skulle vi lynhurtigt finde på noget, når vi stod derude. Så det var ikke skide godt organiseret, men det var sjovt at arbejde med, og det var en kæmpe mulighed også jo, og erfaring. Og så har du også arbejdet med en fysisk træning sammen med GOG, hvor du nu på 10 år er med til at være fysisk træner der. Så tænker jeg, når man er fysisk træner, du har været i en fodboldklub, du har været i basketball, og så i håndboldklub. Kan I træne sammen, eller er det tre vidt forskellige doseringer, man skal lave med sin fysiske træning? Man kan sige, at selve grundstyrken er jo meget det samme, man laver. Men så er der jo også specifikke ting for de forskellige sportsgrene. Håndboldspillere har for eksempel noget med deres skuldre, hvor de skal være mega stærk, både til at bremse bevægelsen, men også at accelerere den osv. Det har en fodboldspiller måske ikke lige så meget behov for. Så der er sådan lidt forskellige afgreninger af det, men sådan selve grundstyrken er meget det samme. Og nu er du stadigvæk i GOG. Hvad er din opgave? Hvad er det for et arbejde, du gør i GOG? Jamen altså i GOG, der har jeg haft lidt forskellige roller, og jeg har jo gjort det samme med Rasmus Hellesen i mange år. Nu er det så en, det her Mads, som en år, som også er fysioterapeut, det er ham, der egentlig står for den fysiske del, og så bliver jeg så kaldt ind til sådan nogle mere specifikke ting, alt afhængig af, hvad de har brug for, hvis de har brug for at få pulsen helt op, eller for virkelig få presset spillerne, samtidig med den motiverende ting, som vi også kan i TFV, så skal jeg give dem sådan et boost der på selvtilliden. Først pille dem ned, og så bygge dem op igen. Ja. Det, jeg tænker på, det er for eksempel håndboldspillere i GOG. De spiller mange kampe i ligaen, de spiller i pokalturneringen, de spiller måske ude i Europa, og der er landsholdsspillere, for eksempel Mathias Gissel, han spiller måske 70 kampe på et år, og det er hårdt fysisk. Det skal du vel også som fysisk træner tage højde for, altså skal man ikke sørge for, at der også er en masse restitution? Man kan jo ikke bare træne fysisk hele tiden. Og det er jo det her, at samarbejdet kommer ind i billedet, fordi det er jo super vigtigt, at vi har en god dialog, både den håndboldtræneren Krikhav,
Mads jo, som er fysisk træner og også fysioterapeut. Altså, det er jo ham, der ser dem allermest, så det er jo ligesom dem, der så booker mig ind til at sige, jamen her der er der rum til, at vi kan gøre det her, og det er den her type træning, vi gerne vil have, og så kommer jeg ud og så udfører den. Ja. Men du er også fysisk træner, eller træner for en professionel bokser, nemlig Mikkel Nielsen fra Odense. Ja. Hvordan er det? Jamen, det er sjovt, og det er dejligt, og det lugter jo lidt af det savsmul, jeg selv har betrådt, jo, kan man sige. Så det er super fedt at arbejde med Mikkel. Altså, det gør jeg i samarbejde med en, der hedder Torben Keller, som står for alt den tekniske del, og så vi deler det op, så det er egentlig mig, der står for alt træning. Når han er nede ved mig, så går vi rigtig meget plet. Han skal arbejde med de ting hen mod den nye modstander, han skal møde. Hvad er det, vi skal arbejde med? Hvordan er det, vi skal ramme ham og sådan noget? Så det er ret fedt. Det er ret fedt. Det er jo det, jeg godt kan lide, det boksning der. Så. Og det er vel også godt for dig ligesom at have lyst til at træne bokse op, når man selv har stået i en ring? Ja, det er rigtigt, og der er mange sjove ting i det også. Og det er også det er tit, når man går og træner, så tænker man, ej, bare det var mig, der skulle i kamp igen og alle de her ting. Og man savner måske også selve kampen, men man savner jo ikke vejen derhen, fordi den er benhård. Ja. Så nu kan jeg komme med i ringen, uden selv at få på munden. Det er perfekt. Ja. Men det er jo noget, du har ved siden af, men du har været centerleder i nogle år i Svendborg, og du har blandt andet det, der hedder TFW. Hvad er det for noget? Jamen, TFW, det er jo sådan et holdtræningskoncept, og det er jo egentlig noget, at jeg fik i en forholdsvis tidlig alder, hvor vi også havde, performance gym. Og det var fordi, jeg mødte en mand, der hedder Martin Rooney, som faktisk var den første fysiske træner i kampsporten MMA. Og han har lavet det her træningskoncept til at træne sine træner med, og senere, efter han skrev en bog om det, som der var flere almindelige mennesker, der begyndte at bruge, og fandt ud af, hvordan de tabte sig, de byggede muskler op, og de havde det bedre, jamen, så var det et koncept, han har udviklet. Og ham har jeg mødt nogle gange, og faktisk tredje gang, jeg møder ham i Danmark. Der fortæller han så, at han har lavet det her affiliate-koncept, som man kan få lov til at tilbyde TFW-træning. Og det sagde jeg ja til med det samme. Og så startede det som sådan noget holdtræning nede i performance gym. Men det udviklede sig hurtigt til at blive mere end det, og så havde vi så ikke plads til det i performance gym mere, og så flyttede jeg i egen lokaler. Ja. Er det ikke noget med, at medlemmerne de skal ind i sådan et 8-ugers forløb, inden de sådan for alvor kommer i gang? Jo, netop fordi det er holdtræning, og for at vi ikke skal forklare hver gang, der kommer en ny med, at det er grunden til, at vi gør det, så det er derfor, bla bla bla, alle de her ting her, jamen så har vi simpelthen valgt at sige, jamen vi har sådan et 8-ugers introkursus, og der lærer alle det samme. Alle lærer, hvordan vi gerne vil have, at de skal træne. De lærer vores kommandoer, de lærer alle mulige ting, så efter 8 uger, så kan de simpelthen glide ind på vores, det vi kalder vores foreverhold. For træning, det er jo noget, der varer for evigt, det er jo ikke noget, man bare kan gøre en periode. Så vi kalder det forever. Og der kan de sætte lidt ind, og så kan de booke hold, ligesom man kender fra almindelige fitnesscenter, hvor de har holdtræning også. Vi har så kun holdtræning, så det er så det, man kan booke. Så de lærer altså først nogle træningsprincipper, og ja. Så skal de så videre i forever? Ja, i systemet. Og vi har alt fra styrketræning til pulstræning, og så det kører bare derudad. Ja. Hvad er det for personer, der kommer? Jamen, det er alle mulige mennesker. Vi har faktisk medlemmer fra 17 år, og så helt op til 82. Så det spænder ret bredt, men hos alle så er det sådan mennesker omkring 30 op til 50, vi har rigtig mange af. Jeg tænker på, er der nogen, der kommer derned, for eksempel på grund af, at de vil gerne tabe sig, eller? Ja, altså vores 8-ugers har jo kendt for at være et mega succesfuldt vægttabshold. Det er jo faktisk 8. år, vi kører på, og vi har haft over 1.500 mennesker igennem nu, og alle sammen har tabt sig ret mange kilo. Så det har været ret fedt. Vi har også haft en del, der har bygget en masse muskelmasse op, som jo også er godt, også for et vægttab. Så vi er kendt for, at vi kan lave det her vægttab her, men det er ikke kun det drejer sig om. Altså, desværre så er det det, vi reklamerer med, fordi det er jo ligesom det, der trækker folk til. Men det, som vi oplever gang på gang på gang, det er folk, der kommer ned for at tabe sig, faktisk finder ud af, hvad der sker med dem rent mentalt, og de faktisk bliver bedre og stærkere mentalt, og det faktisk så bliver deres vægttab lige pludselig en biting, selvom de stadigvæk taber sig og får at komme i bedre fysisk form. Så den fysiske del af, at man mærker sin bedre fysik, det smitter af på det mentale? Ja, det kan man sige. Og så alle vores træninger foregår også altid med nogle motiverende historier og sådan noget. Så vi har rigtig mange. Hver måned har vi et nyt element,
som vi gerne vil bidrage med. For eksempel i sidste måned, der havde vi noget med noget, vi kalder WARC, Warrior Act of Random Kindness. Så der bad vi jo alle vores medlemmer om, at de skulle gøre 5 gode gerninger for tilfældige mennesker i løbet af dagen. Mm-hmm. Så det er jo meget sjove ting, og det er sådan noget, der smitter af. Så hvis jeg gør nogle gode ting for dig, så smitter det også af på mit humør, så bliver jeg også i bedre humør og så videre. Og derfor så er det super fedt, at vi kan være med til at bidrage til sådan noget. Og det er jo bare mega sjovt. Men når man sådan mærker på sin egen krop, man bliver bedre fysisk form, og man får det bedre mentalt, det smitter vel også af på hinanden, så der sådan på den måde også vel opstår et godt fællesskab i jeres hus blandt medlemmer? Ja, vi har et super godt fællesskab, og nu har alt det her corona, har vi været pænt ramt af med de her halvanden års mere eller mindre nedlukning frem og tilbage hele tiden. Og det gjorde så bare for eksempel i sidste weekend, der var 3 medlemmerne, de blev enige om, at de havde brug for en sensommerfest. Så de har simpelthen arrangeret en sensommerfest, og der var vi jo 60 mennesker afsted, ned og hygge ned foran den nye havn, de har lavet dernede, havnefronten der, hvor de satte og spiste noget lækker salat og sådan noget, og så hyggede de sig lidt der. Det var mega nice. Ja. Nu har du så været og er centerejer, og du træner professionel bokser, du træner i GOG. Det er vel også en god hverdag, ligesom at være omkring centret og også træne med nogle lidt andre uden for centret? Ja, det er en super god blanding, at man både har, hverdagskrigeren, der bare kæmper med sin hverdag og får dem til at blive bedre, men også at man faktisk kan være med til at gøre en forskel både på håndboldbanen, men også for bokseren, der når han skal i ringen. Det er super fint. Kan du som fysisk træner så også slappe af en gang imellem, eller er du meget fokuseret selv også på, at du også skal være i god træning? Jamen, jeg er jo også selv nødt til at være i form, så jeg træner jo også lige så meget som de andre stadigvæk. Så det gør jeg, og jeg har faktisk lidt ting, jeg laver uden for centret også, som, ligesom for at komme helt væk. Så der hygger jeg mig lidt med noget golf og noget mountainbike. Hvorfor golf og mountainbike? Jamen, golf, det er meget nyt for mig. Jeg har ikke spillet golf i 15 år, men man har fundet ud af igen, at det er mega afslappende at komme ud, og man skal virkelig klire sit hoved helt for, at de der små golfkugler, de ikke farer til højre og til venstre. Så det er rigtig god træning for hovedet. Og mountainbike, det elsker jeg bare, fordi det er action, det er op og ned, det er puls op og ned, og der er knald på, så det er ret fedt også. Og der er du også nødt til at være fokuseret på sport, for ellers så kører det sgu galt. Ja. Men tilbage til training for Warriors i dit center. Det er vel en trend, der mange mennesker kan godt lide at træne og komme i god fysisk form? Ja, altså det kan vi jo bare se. Vi har lige startet, for 14 dage siden startede vi et nyt 8 ugers op igen, og der var jo 45 mennesker, så det var fuldt booket igen, så det var perfekt. Og man kunne efter sådan en lang tid med nedlukning, at folk de stadigvæk er friske på at komme ud og røre sig, at de ikke har fundet andre alternativer, eller har fundet ud af, at de godt kan træne hjemme eller sådan noget. Så det er super betryggende for os, som lever af det. Hvis jeg sådan kigger lidt på fremtiden, har I sådan nogle nye tiltag sådan på beding? Ja, så lige nu har vi startet det her efter corona igen, der har vi startet både sådan et seniorhold-up, som er ret populært, og dem, der er på, de er ret glade for det. Og så har vi startet sådan et mor-barn-hold-up, som faktisk er fyldt nu, men vi arbejder på at lave et hold nummer 2. Så det er også blevet mega populært. Så det er jo det, der er fordelen ved, at vi har et lukket center, og vi kun har holdtræning. Det vil sige, når mor og barn kommer dernede, jamen, så er det kun dem, der er dernede, så de kan godt sætte sig hen i et hjørne og sætte arme, uden at der kommer 30 forskellige mennesker gående forbi og sådan noget. Det er ret unikt, at man kan gøre det, simpelthen lukke et helt træningscenter af for en lille gruppe, og det er ret fedt, at man kan tilbyde dem sådan noget. Men den her trend, folk de vil gerne være i gode former, de vil gerne træne, det vil også begynde at sige, at det er alle generationer, det er alle aldre. Jamen det er det. Det er det alle aldre. Og specielt de ældre har fået super meget øjnene op for, hvor vigtigt det er, at de faktisk holder sig stærk så lang tid som overhovedet muligt. Fordi den dag, hvor de bliver syge, jamen, så er det jo muskelmassen, det tager på. Og jo mere muskelmasse du mister, jamen, jo sværere bliver det. Så det er de ret gode til, de ældre mennesker. Og vi har også nogle, vi har faktisk, det er måske dem, der har inspireret mig lidt til at begynde at spille golf igen. Vi har faktisk et par stykker, der spiller golf på vores seniorhold. Og de har jo også kunne mærke det her med, hvordan de lige pludselig begynder at skyde længere og få mere overskud, når de går ud på golfbanen og sådan noget. Og det er jo mega fedt, at man kan være med til at bidrage til, at de hobbyer, de så har, at de så faktisk både bliver nemmere, men også sjovere.
I de godt 20 år, hvor du har arbejdet med fysisk træning, både på din egen krop og over for klubber og også i dine centre, er der den fysiske træning, har det udviklet sig meget fra 25 år siden og så til i dag? Ja, det synes jeg. Jeg synes, den har udviklet sig sindssygt meget på alle mulige planer. Og det er jo netop det, der er det sjove ved også stadigvæk at skal holde sig up to date og følge med i de nye trends, der nu sker også, og sådan noget. Og hvor har sådan den største udvikling været i de der for eksempel 25 år? Jamen den største udvikling, som jeg ser det, det er måske, selvfølgelig er der en masse træningsprincipper, men grundprincipperne i den styrken, det er jo stort set det samme. Så der, hvor det er, at man kan gå hen og sige, at det kan blive rigtig spændende, det er for eksempel i noget af det udstyr, der bliver udviklet. Og noget udstyr, der er blevet udviklet, som jeg synes er mega spændende, det er sådan noget, der hedder Kaiser-udstyr, hvor man faktisk træner med luft i stedet for med vægte. Og der sætter sådan en skærm på maskinerne, som giver instant feedback på, hvor mange watt presser du, hvor hurtigt har du gjort det, og alle de her ting her. Det er sådan noget, der kan være med til at øge den eksplosive træning, samtidig med, at det her luft så også er mere skånsomt over for ledene og sådan noget på atleterne, hvilket måske gør, at hvis de træner i sådan noget udstyr altid, jamen så er der måske, eller i hvert fald en stor del af tiden, så har de jo faktisk en mulighed for måske at kan holde 1-3 år længere på deres topniveau, og uden at gå stykker. Og hvis man går frem i fremtiden, så er det måske også på udstyrsplan, at der fortsat vil være udvikling i den fysiske træning? Ja, det tror jeg helt sikkert. Jeg tror helt sikkert, at der kommer meget mere af sådan noget udstyr, hvor man får instant feedback det hele tiden. Og det er jo hver gang, man sætter og træner i sådan en maskine, hvor du får instant feedback, jamen, så er det jo ligesom at have din egen lille coach, der hælder til, hey, giv dig lidt mere, som hele tiden sætter og presser dig. Og de er jo på det niveau, de er, fordi de er konkurrencemennesker. Og hvis de kan se, at der er en, der har lavet lidt mere, eller sådan noget, så er det en motivation til dem for at give dem selv lidt mere i træning, og det er super fedt. Og fysisk træning, det er vel også med til ligesom at give overskud til en i hverdagens pligter, både arbejdsmæssigt og også i fritiden. Ja, det er korrekt. At man bliver mere aktiv. Det er nemlig korrekt. Ja. Altså jo stærkere du er, jo nemmere bliver din hverdag. Så simpelt kan det siges. Ja. Dennis Rasmussen, du skal have tusind tak, for du kiggede forbi vores sportsstudie. Og så let. Og alt vel fremover. Tak skal du have. Og dermed er Sportsmagasinet ved at være slut for denne gang. Vi er klar med et nyt Sportsmagasin igen i næste uge her på Sydfyn TV. Herfra siger vi tak for nu, kan I have det godt, og på gensyn.